Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til dette års Holberg Revy på Haderslev Katedralskole. Da vi i 2019 lever i en antikrænkelseskultur, er indholdet i Holberg Revyen i år blevet censureret. Så læn jer tilbage og nyd den alvorlige forestilling. Kære 3. G'ere, I går nok alle sammen og er spændte på at komme i gang med dette års Holberg, og nu skal I høre, hvordan forberedelserne og forestillingen kommer til at forløbe. I år laver vi Holberg meget, meget bedre. Dette gør vi ved at tage nogle politiske, lokale og samfundsmæssige problematikker op. Det er ikke længere i orden at karikere bestemte personer eller grupper på skolen, da folk bliver meget kede af det. Men det er jo også lige meget, for det er jo meget sjovere, som I jo nok kan se. Så gå i tænkeboks og find idéer fra lokalsamfundet, som alle synes er interessant. Jeg glæder mig til samarbejdet med jer alle. Venlig hilsen, Ruth. So one fucking look at your face. Now I wanna know how you taste. Usually don't give it away, yeah, yeah. But you know I'm already thinking about it. Then I realize she's right there, and I'm on like, damn, this ain't fair. Break up with your girlfriend, yeah, yeah, 'cause I'm bored. You can hit it in the morning, yeah, yeah, like it's yours. I know it ain't right, but I don't care, yeah. Break up with your girlfriend, yeah, yeah, 'cause I'm bored. This shit always happen to me, yeah. Why can't we just play for keeps? Practically on my knees, yeah, yeah. But I know I shouldn't think about it. De vil bare zoom, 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 lav bing, boom, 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 boom. De vil bare zoom, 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 lav bing, boom, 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 boom. De vil bare zoom, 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 lav bing, boom, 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 boom. De vil bare zoom, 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 lav bing, boom, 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 boom. Ud af hookeboss, jeans, drengene de bor, ja de holder i bil. Stille og roligt, bror, lav profil. Stille og roligt, bror, gør det med stil. Stolbriller på dig, de bror. Står i den samme for den samme zone. Drengene de klar på en telefon. For her omkring skal du holde dig vågen. Mine brødre de er på vagt i gården. For vi ved ikke hvad der sker i morgen. Prøver de igen ugen efter. Imens de deler busser i går, så drengene inde i vester. Hvis de ikke rammer milden i morgen, prøver de igen ugen efter. Imens de deler busser i går, så drengene inde i vester. Drømmer om en bimmer eller bæsser. Efter 2.15 gider ikke i ældre. Sørg for et hus til den ene af mine forældre. For den anden var der aldrig til at hjælpe mig, da jeg har brug for ham. Jeg har brug for ham, har ikke brug for ham til at leve mit liv. Og jeg får ikke brug for ham, får ikke brug for ham til at lære. Når nu min verden bliver kold og forladt, finder jeg trøst i min kærestes skat. Klipper motiver med drømme og saks. Papirsilhuetter er den fineste slags. Her er et af min far og min mor, de som gav mig til denne jord. Kærlighed, kys og en duft af
Mange tak. Er vi klar til at gå i gang? Ja. Altså, hvor bliver Gucci Gang af? Gucci hvad? Jeg skal nok lige ringe til dem. Gucci Gang. That's it right there, Tina. Lil Pump. Gucci Gang. Big head on the beat. Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang. Spread their racks on new chain. My bitch love doing cocaine. I fuck a bitch, I forgot her name. I can't buy me no wetter rain. Rather go and buy ball mains. Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang. Stille! Mange tak. Ja, så er vi vist klar til at gå i gang med planlægning af dette års Holberg Revy, som i år bliver en kæmpe sensation i hele Haderslev Kommune. Ja. Dog har vi oplevet nogle rigtig træls ting de tidligere år, som har givet min skole rigtig dårlig omtale. Jeg mener selvfølgelig vores skole rigtig dårlig omtale. Ja. Så i år bliver Holberg ud fra nogle lidt andre retningslinjer. Ja. Jeg tænker, at vi kunne starte med at snakke om den nye Kosmorama, da det jo er det helt nye samlingspunkt for alle unge mennesker i Haderslev. Ja. Personligt er jeg helt vild med filmen Stars Are Born med ham, den lækre Brad Cooper. Bradley! Ja, det var det, jeg sagde. Brad Cooper, ja. Hvad fanden har vi en Kosmorama i Haderslev? Vi hænger sgu derud ved domen, hvor vi rører nogle smøger. Smøger. Ellers så kunne vi jo snakke om demonstrationen, som vi lavede tidligere på dette skoleår. Ja. Jeg bliver så stolt af at se, at mine elever engagerer sig både politisk og for skolens arbejde. Den der demonstration, der var egentlig ret fed. Ja. Jeg fik ikke engang fravær for at være til morgentræning, mand. Ja. Der er din morgentræning. Altså, jeg kunne altså ikke helt se, hvad problemet med den der fraværsordning det lige var. Jeg tager jo bare bussen 6:30 hver morgen for at være helt sikker på at komme til tiden, ikke? Det er så godt, ja. Hej og velkommen til TV Syd. I dag der står vi ude foran Haderslev Katedralskole, hvor I er fuld gang med at lave en demonstration omkring de nye fraværsregler. De her regler de går til ud på, at eleverne herinde de får 100% fravær, hvis de ikke kommer til tiden. Så der er en pige her fra skolen ved navn Stine. Hun har startet en begivenhed inde på Facebook, og den har allerede 70 deltagere. Så nu skal vi ind og finde Stine, og så skal vi høre, hvorfor hun startede den her demonstration. Så følg med. Hold kæft, det er ret med en fredag. Ja, hej Stine. Hej. Hvorfor valgte du at starte den her demonstration? Jamen, jeg synes simpelthen, at den nye fraværsordning, det er bare noget lort. Fordi at vi har rigtig mange busfolk her på skolen, og jeg er også en af dem. Så vi kommer altså for sent i skole hver dag. Hvor meget for sent er det så? Altså, et kvarter. Men det er jo fordi, jeg bor i Vojens, og så skal jeg tage bussen klokken 8, og altså... Men altså, hvorfor kan jeg fra Vojens så ikke bare tage en bus, der går lidt tidligere? Det er altså ikke en mulighed. Altså vi kunne jo også tage bussen 7:40, men så skal vi jo stå mega tidligt op. Og det orker vi altså ikke. Nej. Okay. Men Stine, hvad så med de elever, som tydeligvis er så meget imod den her demonstration? Hvad siger du til dem? Ja, altså, jeg er ligeglad. Fordi her på Haka, der er alle velkommen. Okay. Jeg tror bare, vi smutter videre ind på lærerværelset, der er der nok en del travlt på. Jeg elsker bare AT. Yeah. Undskyld. Og fraværssamtaler. Undskyld. Og karaktersamtaler. Kan jeg afbryde her? Ja. Hvem er det, jeg har fat i her? Jamen, det er jo Inge-Lise, ja. Inge-Lise, ja. Inge-Lise, hvad er du lærer i? Det er jo religion og idræt, ja.
Inge-Lise, hvad siger du til, at eleven er i fuld gang med en demonstration ude ved centralen? Er det ikke vildt stressende, at du ikke kan komme til undervisning? Ja, nej, ved du hvad? Ved du hvad? Det er jo alligevel det rene hundeopdragelse. Okay, spændende. Nej, ved du hvad? Ved du hvad? Det er simpelthen så dårligt organiseret, det her. Når man er så frisk og ung og smidig som jeg, så kan man jo nemt kravle over sådan en barrikade der. Ja. Okay, jeg tror, vi siger tak til Inge-Lise, og så smutter vi videre og finder en anden lærer. Undskyld. Nej. De gider ikke at snakke med mig. Hvad fuck? Okay. Undskyld. Kan I hjælpe dig? Mig? Ja. Du bist den eneste mit mikrofon und kamera. Nå ja. Oh my god, han er fucking lækker. Okay, 2 sekunder. Hvad hedder du så? Søren. Men det må jeg ikke. Men det må jeg ikke sige live, for så bliver alle sauer. Ja, okay. Hvad underviser du så i? Som du kan se på min overarm, så underviser jeg i kemi og idræt. Ej. Oh my god. Ej, hvor spændende. Hvor gammel er du så? 28. Det går lige. Okay, det går lige. Godt. Men jeg kan høre, du har lidt accent på. Hvor er du så fra? Jeg er der fra Deutschland. Tyskland! Oh my fucking god, jeg elsker Tyskland! Men jeg kan se, at du har lidt store overarm her. Træner du i din fritid, eller? Ja, jeg træner sammen med mein Liebchen. Fuck, man! Selvfølgelig har han en fucking kæreste. Her. Er det så noget seriøst, eller? Ja, vi har den lige senårsdag gehabt. Men skal vi ikke springe om demonstrationen? Nej, eller ved du hvad? Jeg er fucking færdig med dig, okay? Du har fucking en fucking kæreste! Okay, vi vender tilbage til studiet, og så siger vi tak til Haderslev Katedralskole. Det var alt, hvad vi havde. Hvem? Okay, alle sammen. Fald nu lige ned i går. Det gør vi ikke. Den demonstration var alle glade med dengang. Det er vi også nu. Det er nogle første G'er og nogle HF'er, som havde opmærksomhed. Det vi gør, ja, roligt. Det vi gør, det er, at vi laver lidt sjov med fredagscaféerne. I må altså give mig, at de er blevet ret nederen her på tiden. Alle det spiller ikke god musik mere, og det gjorde de heller ikke i forvejen. Men altså, det må jeg lige give mig, altså. Nå, er du klar? Ja, det går løs med ham lidt mere. Det er jo bare at lukke dem ind, og så er de styr på resten. Verdens nemmeste job, det her. Hold nu fucking kæft lidt efter. Du tager kraftet med sammen. Hånden, 2 og 2. Går I stille og roligt herop. Nu! Hvis der er nogen, der prøver at løbe, så kommer ingen ind. Du skal ikke fortælle. Kroner. Hvad så, hey? Kan I klar til Hagersangen? Drikker, så drikker, ligesom piger. Og alle skolen drikker, ligesom drikker.
Ej, fuck, mand. Jeg kommer sgu da helt i fredagsstemning. Nej. Ja, vi gør. Og så skal vi ikke have nogen øl? Nej. Nej. Når handelsskolen drikker, så drikker de som piger. Når handelsskolen drikker, så drikker hækken piger. Og handelsskolens drenge, de tror de er så seje. Men når de smider bukserne, så har de kun en reje. Handelsskolens piger, de tror de er så flotte. Men når de smider bukserne, så har de kun en botte. Nej, hvad foregår der? Nej, sæt jer ned! Sæt jer ned! Sæt jer ned! Jeg har været væk i 5 minutter! Der er fandme ikke meget sjovt. Altså. Kraftedeme utroligt, altså. Det kan vi altså ikke vise det der, for det er alt for internt for skolens interesser. Ja. Og der er jo en grund til, at ølene de er krympet lidt. Det er fordi Fuglsang de har valgt at sætte prisen op, og vi har været nødt til at gøre tilsvarende. Vi skal i forvejen spare på den matrikel. Ej. Ja, sådan er det. Men Ruth, vi betaler jo i forvejen kopiafgift hver år. De nasser fandme mere og mere på os. Det er jo ikke fordi vi ikke har råd til det, men man hører lidt fra de andre skoler. Det blå. Fuck, mand! Jeg har sgu da også glemt at betale kopiafgift. Så kan jeg ikke engang komme der til gymfesten. Jeg er bare mega broke. Altså, min mor har heldigvis allerede betalt den for mig. Mine forældre, de betaler ikke min mere. Ikke efter, at jeg smadrede Audi'en 2 gange. Okay, 4 gange. Men det er altså heller ikke særlig nemt, når man både skal orientere sig i alle de der fucking spejle, man skal lægge mascara, og så skal man også poste det hele på snappen samtidig. Altså, jeg betaler jo kopiafgift i 1.G for alle 3 år, Ruth. Ja, det er så godt. Wow, Einstein. Men, Ruth, hvad fanden går kopiafgiften egentlig til? Kopiafgift? Nu skal du bare høre. Sanne! Kopiafgift her, kopiafgift der. Det er som penge, der vokser på træer. Et dyb i min pool, en hel dag spag. Dansk vand med smag, alt sammen for mit velbehag. Sanne! Ja tak, det var bedre. Kaviar hentet fra havet. Champagne af bedste slags. Pelse fra dyr i Rumænien. Og en stor bil, der kan give den gas. Jeg vil have større og bedre. Jeg har magt. Jeg vil have mere lir, og det skole, der giver, er der ikke flere. Aflyser vi et vest mere. De klamerer de dig selv, eller de mor, der får betalt. Du skal bare have kopiafgift, at det er så galt. Fantastiske mig, fantastiske mig. Fantastiske mig, der rækker for dig. Fantastiske biler, fantastiske sko. Fantastiske tasker, jeg har altid sko. Jeg kunne godt bruge flere. 350 kroner mere fra dig. Jeg vil have mere lir, for det er skole, der giver, er der ikke flere. Aflyser vi en fest mere. Jeg har alle tingene, men jeg vil gerne have flere. Mere Einstein bare gør det forkert. Ferrari, Tiffany, Gucci, Prada og Moe. Kopiafgift, kopiafgift, kopiafgift. Min
Ej, Ruth, det var da bare helt igen fantastisk. What the fuck, Ruth? Okay, stop lige en halv. Mig og Sofie, vi har bare en mega god idé. Hvad med, at vi gør grin med det der kærestepar, der altid snaver i centralen? Altså, get a room! Har man ingen anstændighed længere, eller hvad? Jeg er virkelig bare så enig, Clara Musen. Men altså, jeg hørte også, at de havde en hed stund på toilettet nede hos Helge. Altså, dybt seriøst. I skulle have hørt det. Det var sådan... Nej, det går slet ikke. Nej, vi må ikke udstille folk, og det er alt for krænkende. Og slet ikke af så seksuel karakter. Det går ikke. Nej. Okay, Ruth. Men kan vi da i det mindste snakke lidt om, hvordan menserne så tog imod de nye putter? Der var vist nogen, der var lidt slæske. Det er du ret i. Det er det, vi gør. Vi laver en sketch om putter og mentorer. Ja, om guldputter. Altså, Det er jo ikke guldputter, før de har været sammen med guld. Hvad er det her? Aulaen? Jamen, jeg ved det virkelig ikke. Og hvor præcis er det, vi skal hen? Pia, hvad med, vi går ned i kantinen? Nej! Det er jo kun 2. og 3. gear, der må være dernede. I må være de nye putter. Hej, Pia. Vi skal være jeres nye mentorer. Og vi skal passe rigtig godt på jer lige her i starten af jeres forløb. Vi har lavet en lille liste over nogle ting, der er gode lige at huske. Det er vigtigst, hvis I bare husker det hele. Og allerede gør det super godt. I står der alle sammen og bare fylder hele gangen. Det er så perfekt, putter. I gør det godt. Hallo, oh my god. Pia, har I set drengene her på skolen? De har skæg og det er lever. Altså, jeg har personligt ikke noget imod det. Jeg håber bare, jeg bliver årets putte, der skal scores. Men altså, drengene her på skolen, de er bare så meget lækre. Det er for folkeskolen, de ligner sådan ægte mænd. Ja, jeg er rolig nu, Pia. Husk at blive guldputte af først nummer 613 på listen. Vi skal nok hjælpe jer til den tid, ikke også? Hold nu kæft. Ja, her ser vi så vandautomaten. Her kan I fylde jeres vand op, ligesom alle Hakas-elever gør hver dag. Og her er det rigtig vigtigt, at efter I har fyldt jeres vand op, så bliver I bare stående og bare snakker om alt muligt ligegyldigt, indtil køen den skal gå hele vejen fra automaten og ind i Mette Mums. Yes. Men hvem er det så, der sidder derovre? De ligner sådan lidt nogle hjemløse. Ja, det er det, vi kalder musikklassens bord. Det er der selvfølgelig ikke noget, der hedder, for her på Hake har vi ingen hierarki, og man må sidde lige, hvor man vil. Hvor lækkert! Dejligt. Men pas på med at sidde ved musikklassen på. Den sidste ikke-musikklasseelev, der er sat til ved 3.G musik, har vi ikke set siden. Så bare hold jer til mig, hvis det er, Pia. I skal slet ikke tænke på det, gør jeg. Så tror jeg, vi tager mod kontoret nu. Pia, skruer det her ned. Gratis øl kommer for gratis øl. Ej, hørte du det? Gratis øl? Oh my god, lad os tage ud! Ja. Er det her, man kan få gratis øl? Gratis øl? Altså, hvad fuck tror I selv? I kan til gengæld få lov at flytte jeres biler, der holder ulovligt parkeret. Men jeg har ikke engang kørekort. Og husk at betale kopiafgift. Hej. Piger. Lad os kigge på klasselokalerne i stedet for. Det er der, det virkelig bliver spændende. Der er ikke taget fravær endnu. Det har du helt ret i. Men du er altså 15 sekunder for sent, så du får 100% fravær. Fuck mit liv. Du kender reglerne, unge dame. Oh my god.
100% fravær for at komme 15 sekunder for sent. Er det virkelig en ting? Ja, altså lille detalje. Hvis man kan se, at man kommer 2 minutter for sent, så bare lad være med at møde op, ikke? Så bare til hjem til mig, piger. Nej. Hallo? Ej. Her på Haka, der er vi her for læringens skyld, og selvfølgelig så kommer vi til timerne. Også selvom vi kan se, at vi bliver forsinket på den, ikke også? Piger. Hold nu bare din kæft. Okay, vi går ned i musiklokalerne. I har måske allerede hørt det, piger, men til næste fest, der skal selveste Emil Kruse spille, og han holder altså til lige herinde. Hvem fanden er Emil Kruse? Ja, helt ærligt. Enig, jeg har heller aldrig nogensinde hørt om ham før. Jeg skal have en grov sandwich, jeg skal have et hegn og vagter rundt om scenen. Der er altså ikke nogen af mine fans, der skal komme op til mig. Altså, der kommer selvfølgelig mange, men de skal ikke op til mig. Jeg skal have en venterum af 5 minutter. Jeg skal have 40 minutter til dag til afslappende yoga inden showet. Ved ankomst skal jeg tage imod af mindst 8 forskellige vagter og en rød løber. Jeg skal have 4 nye, men vaskede håndklæder ved cirka 30 grader. Og sidst men ikke mindst, så skal jeg altså have 5 minutter til mig selv inden koncerten. Du er god. Du er lækker. Du synger godt. Ja, jeg synger godt. Jeg er den bedste. Jeg er ny Justin Timberlake. Det skal blive godt. La. Jeg ved ikke hvorhen igen. Emil, undskyld, jeg forstyrrer dig, men du skulle altså være på for en halv time siden. Er du ved at være klar? Fuck af! Okay. Du skal til at starte forfra. La. Ej, hvor er han lækker. Nå, han havde det ikke så godt desværre. Men til gengæld så har vi gymnasiets helt eget band, nemlig Cute Terning! Jeg elsker bare Cute! Jeg vil have Terning! Kom som et chok, da hun forlod mig. Den nat hun blev væk, men da hun sendte brevet til mig. Ting hun gør, ting hun siger, jeg elsker ingen andre her. Kom tilbage til mig, jeg elsker komme nær. Piger! Efter dem! Efter dem! Jeg tænkte lidt på, om I kunne have noget af det der bandkyde terning med i jeres forestilling. Ærligt? Fuck nu af! Det har det ikke for putter! Skrid med jer! Vi skal lige huske, at her på skolen er der så plads til alle. Også jer putter. Ja, der er også plads i min Tesla. Ja, altså, jeg hørte også fra en af mine veninder, som har kysset med en, som kender en fra festudvalget. Ham der Emil, han var sygt krævende og alt muligt. Ja, det har jeg også hørt fra dig, som har hørt det fra en af dine veninder, som kender en, som har kysset en fra festudvalget osv. Men altså, man må godt være sådan lidt krævende, når man sådan er vildt kendt og sådan sygt lækker. Altså, jeg ved ikke, om I kender det, men altså, det er der jo nogen af os, der gør. Ej, ærligt talt ikke. Jeg giver ikke en fuck for Emil Kruse. Kan vi ikke bare høre Carsten Crack? Altså, hvorfor er der jøder på dansegulvet? Nej. Det var også præcis det, vi kører på. Men det vi gør, det er, at vi laver lige lidt sjov med, hvordan at med det må se sådan Danmarks dyreste gymnasiekantine. Altså, okay.
vist lige have set priserne på Dangleters menukort, som skattefyren inviterede hen forleden. Det kan bare overhovedet ikke sammenlignes med den mursten af et pølsehorn, der bliver serveret nede hos Mette Mums. Hvad pokker er Dangle? Altså, hvis der virkelig ikke er andet ved den her revy, så kunne det med Mette Mums vel være noget, eller hvad? Ja, det kunne det egentlig godt. Altså, folk vil gøre alt for at få fat i de gavekort. Ja. Det er jo klart, der er nogen her, som ikke kan hamle op med 50 kroner for 2 kartofler. Det er ikke fordi, det går ud over vores budget, men pengene kommer jo også let. Okay, men synger I kor hver dag, og så... Ved du, hvad min far er, og du skal ikke røre? Fuck. Jeg har ikke nogen madpakke med. Ja, skål. Og det mobile pay, ja. En plus one. God stil. Tak for det. Næste. Ja, jamen, du kender jo det hele allerede, så det er så fint. Nej, og guld og... Det er min oldemors. Ja, det er så fint. Så har den her. Alexander, det ved du godt, det er jo ikke nok, vel? Er det ikke? Nej, du kender prisen, ikke? Det er jo fair trade. Kom med den. Ja. Se her. Nej, vent. Jeg har faktisk et tilbud. Et tilbud? Sådan lidt special offer. Ja, hvis du møder mig ude på græsplænen kl. 14.35, ja, så kan du vinde et gavekort til Mette Mums på 50 kroner. Det gør jeg så. Så ses vi bare, ikke? Det er bare i orden. Ja, hej. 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 Fight! Jeg skal bare have den her. Ja, hvad betaler du med? Jamen gavekort. Nå, du vandt! Så tillykke med det. Tak. Men, ja, Alexander, du kan altså ikke få en salat for det her. Det er ikke nok. Hvad? Du kan få dem her. Ja, okay, det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne. Altså ikke alle. Du kan få 50 kroner. Prøv at komme frem med din hånd. 1, 2, 3. Ja, det var det. Så har du brugt dit gavekort, ikke? Ses vi. Hallo, gutter, ærligt. Har vi synes ikke noget bedre indhold til den her revy, end at vores kantine er lidt dyr? Jeg synes hellere, vi skal lave sjov med sådan der stereotyper, eller sådan grupper, eller sådan noget. Jo, det er faktisk en god idé. Ja, vi kunne for eksempel lave sjov med akademielevernes vaner med snus.
Altså, hvad med noget lidt mere relevant for vores undervisning? Såsom den gang, hvor jeg glemte at gå på toilettet i frikvarteret. Jeg gik glip af et helt matematisk bevis, fordi jeg skulle hele vejen udenfor i skurvognene for at... Ja, Altså, det havde jeg nu ikke så meget imod. Vognene mindede mig om Roskilde. Fy for satan. Ja, eller hytte. Coachella hvert år. Okay, mener I det latterlige show, der blev lavet, da toiletterne endelig blev færdig renoveret? Ja, det koster os kraftigt med en hel fest, og det er ligesom derfor, vi har Haga frem for handel. Ja. Yeah. Undskyld, er de blevet renoveret? Jeg tror bare, de blev malet. De ser sgu da ens ud. What? Hvordan kan du ikke have set det? Jeg tror sgu da næsten var det borgmesteren, der var der. Det var han. Okay. Du er bare så sjov, Clara. Ja, tror du ikke bare, det var en af de dage, hvor dig og dine kogehovedvenner fra musikklassen pirkede? Rigtig god idé at sætte fokus på de nye toiletter. Ja, det er jo en af mine større bedrifter her på Haderslev Katedralskole, hvis jeg selv skulle sige det. Selvfølgelig ud over jubilæet sidste år. Hej alle sammen. Vores alles overhoved, rektor har en vigtig meddelelse. Ja. Kære alle skønne HK-elever. Jeg ved, at der har været meget snak om, hvorfor caféer og fester har været både udskudt og aflyst. Og så hvorfor toiletforholdene har mindet om Roskilde Festivalens. Ja, der har ikke været nogen frygt for at komme ind til et varmt toiletbræt i det kolde efterår i hvert fald. Mange tak. Ja, nok om det, for nu er de her. Det I alle har ventet på. De nye toiletter. Ja, så klap dog. Ja, det er med stolthed i stemmen, at jeg beder vores kære elevrådsformand om at klippe det røde bånd. Ja. Vær vor gæst, hvor betjeningen den er bedst. Kom blot med på toilet, mit skabens fik og klar til fest. Lille spejl på væggen der, hvad kan nogen ønske mere? Se de flotte nye kummer, hvor de skyller, hvor de skummer. Kun en mand i hver bås, ikke skub, ikke slås, og absolut ingen beskidte gramserier. Tis på rundtoilet, men ram nu ikke det bræt, og vær vor gæst, vær vor gæst, vær vor gæst. Skal I ikke fik en fest, men toilettet, det er det bedste. Til udvis fester er det heller ikke værd at være gæst. Har rent, har hvidt, ingen tusch, ingen skidt. Ingen kommer her og tegner ting, så Sjoblerud hun blegner. Uden sjæl, uden sjov, til en pris, så du bliver flov. Brug heller penge på et lokum ind på jer. Så kom nu med på tynden, så kan showet begynde. Og vær vor gæst, vær vor gæst, vær vor gæst. Prøv at se et WC. Giv et skyld, lad det ske. For her skider folk på stribe, dem der ikke går med ble. Det er varmt, det er gult, eller stort, klamt og brunt. det er ikke så fedt at være, der folk tømmer deres blære. Men når det så er sagt, så er det her, der er magt. Vi prioriterer stadig højere end et fest. Så glem blot væk, vær sjov. Kom ud og væk en krav. Og vær vor gæst, vær vor gæst, vær vor gæst. Ærligt, det har det til at lukke op og skide i.
Seriøst, har vi ikke noget bedre indhold til den her fucking revy, mand? Jeg er bare mega enig. Altså, den eneste grund til, at vi vil være med i den her revy, det er fordi, vi har sådan mega meget juicy gossip om sådan alle, der går her på skolen. Og nu kan vi bare overhovedet ikke få lov til at bruge det. Jeg synes bare, det er herrestrengt, altså. Altså, hvad skal vi skrive om på bloggen nu? Altså, jeg fik bare at vide, at der ville være lækre damer til mødet. Det var der så ikke, mand. Men dybt seriøst, Ruth. Hvorfor må vi heller ikke hænge folk ud længere? Det er jo det, som gør Holberg sjovt. Ja, men det har jeg jo sagt, hvis I havde læst min lektiebesked. Det er krænkende, og det må vi altså derfor ikke. Men i stedet har jeg en glimrende idé til, at vi kunne gøre noget sjovt. Jeg tænker, at vi kunne indføre et gennemgående tema for hele revyen. Kan vi ikke bare aflyse Holberg i år? Det gider vi ikke længere. Kan vi ikke ikke bare sige nogen, der har nogle forslag? Altså, Ludvig Holberg, han sagde jo engang, en sten kan ikke flyve. Men det kan Rutte Luther. Hold nu kæft for helvede. Skriver du selv? Skriv det ned. Skriv det ned. Nej, lad være med at skrive det ned. Ja, er der så slet ikke nogen, der har et forslag? Nej, det har vi faktisk ikke. Tema, kom så. Ej, ved du hvad? Holberg er aflyst. Vi kan lige så godt fucking droppe det. Ej, kom nu. Giv det en Jeg har chance. spildt min fucking tid med at være her, mand. Altså, Ruth. Jeg tror, jeg har en idé. Ja, sig frem. Ja. Lige et øjeblik. Hvad med, at vi tager havet som tema? Ja, havet! Jeg kan se det for dig. Der er havskildpadder og sømænd i Nej, nu stopper det kraftedeme! Der er delfiner og... Giv mig nu Haga tilbage! Ja, giv os Haga tilbage! Jeg savner dig, og vi hænder tilbage, ligesom i de gamle dage, hvor en putte var ind. Jo, når vi hænder tilbage, ligesom i de gamle dage, de er stadig og styrer byen som en sag. Jeg savner dig, og freaking fucking savner dig, du skræmmer mig, jeg vil have dig tilbage, hvor jeg grammer mig. Jeg ser det ske, det aktivere rektor, nogle kræfter, de solenterne for skantinen dem. Bedst alt sidst aflyste fest. En kamp til strand, en blodig kamp, en putte slår hovedet og får det strand. Døde gift, men decorate, noget vi kan lige have en rutspologi. Helt fucked up på Haga. Sagde jeg det? Mig skal man høre, Gud bevare mit humør, så tale luft. Kom til fornuft og prøv at fatte det. Skolen har det fint, og du vil aldrig kunne erstatte det. Ingen hierarki og ANG, tror de har besat det. Vi er altså ikke vores skole mere, det kunne vi have fortalt dem. Så kan Kofoskolen væk, og nu er det en fed knæk. Med vores penge i lommen, hvor er det fræk. Vi må hænge tilbage, som ved det gamle dag. Der var friheden kristne, som lå under skolens dag. Giv mig pengene igen, her i Rutte ven. Giv mig festerne igen. Afgifterne vi betaler, men skrut hun bare og den taler. Hvis du står, hold dig jo så vel. Til min far. Skud til Haderslev Katedralskole. Skud til vores rektor Ruth. Du er god nok. Skud til øl. Skud til fredagscaféer. Skud til tribunen. Skud til fri bad. Skud til Studienet. Skud til Ludvig Holberg. Skud ud til lyset. Skud til lyden. Skud til musikken. Skud til vores lærer, Majbrit, Thomas og Pernille. Skud til vores soinstruktører, Stina og Melissa. Og skud til skuespillerne.
Giv mig pengene igen, min naironig ven. Giv mig festerne igen. Afgifterne vi betaler, min skrut hun bare åndekater. Hvis du strammer, hold mig jo, så bliver du om mig. Nå ja, vigtigst af alt. Skud ud til alle jer liderlige damer derude. Jeg er årets stat, og jeg er fra Vojens. Ring til mig.